Ja, så har vi Daniel på banen lige om et øjeblik. Han har jo lige vundet Bundgaard Byg Intermediære 1 og Intermediære 1 Kyre samlet. Men det var nok på en anden hest. Det var på en anden hest, ja. Nu har han taget en frisk hest. Starter flot ud. Og den er flot. Dobbelt galop-pirouette, sådan. Så kan de lære det. Det kan de. Og lige frem, fuldstændig klar på opgaven. Og etter, og letterlinjen, flot etter. Sådan. Og en galop-pirouette igen. Lige lidt uro på vej ind, ja, og hvilket bevirker, at den bliver lidt stor. Ja. Det er også et sats at starte ud. Det er det. Som vi talte om med den forrige rytter med de svære ting, mens hesten ikke lige har vendt sig til at være på banen måske. Ja. Men, og man kan sige, at på det her Grand Prix-niveau er det jo også sådan, at hvis man ikke laver dobbeltpirouetter, så er der jo ikke nogen væsentlig sværhedsgrad. Nej. Og hvis du ikke laver nogle chancementer på buet spor, der skal jo virkelig være noget her. Ellers så bliver karakteren for almindelig. Og så skifter musikken, og han skifter gangart. Og går i en stor, flot traversade til højre. Og meget flot travers til venstre også. Flot sving og bæring og harmoni. Står flot for til. Kæmpe travende hest. Den har jo en voldsom gang. Imponerende. Ja. Og fuldstændig rolig. Ja. Står den for til. Den er flot igennem. Og hen over ryggen. Kommer passage igen. Flot passage. Og så går den ind i Piaf. Som er lidt fremadgående, men meget sat. Og det meget højt op med forbenene. Meget med både forben og bagben, synes jeg. Ja. Sætter sig lige tilpas, så det ikke, at den ikke kommer for langt ind og mister balancen. Og flot passage igen, og helt ud i fri skridt med det samme. Og den skridt er også kæmpe stor. Lige med at få den til at rigtig komme afsted. Ja, og få den skal lægge sig lidt bedre ud i ryggen, men ikke? Den har kæmpe overtrædning. Nu vil den gerne piaffere eller lave noget mere. Og selvom den har kæmpe overtrædning, så formår den at holde en ren takt i den samlede skridt. Ja. Hvor man tit ser, det er de heste, der har sværest ved det. Men han laver det en lille smule på buet spor her, jo ikke også? Og jeg fornemmer ligesom, han vipper bagparten lidt ud for at holde takten, og at den ikke bliver for spændt. Og direkte over i en stejl traversade til venstre. Ja. Som den også mestrer. Galop-pirouette igen. Direkte ind i galop-pirouette. Som er meget centreret, som bliver lidt spændt, lidt for hastet der, men det gik lige. Og han ser flotte 2 år igen. Ja. Han tager lige 2 ekstra. Sig nogle point allerede med. Det har han. Der er ikke ret mange, der er under 8 i min bog. Høj kvalitet. Ja. Og igen, traversade, så kommer spejlbilledet nok af, så der er symmetri i den. Og der er det jo sådan, at når han kommer fra traversade, skal han jo ride nogle trin lige frem, inden han laver pirouetten. Ellers så tæller pirouetten kun i koreografi. Ja. Så der er en masse ting her, men... Flot det der. Ej. Så god balance. Jeg kan godt forstå, han klapper den. Ja, det kan jeg også godt. Det fortjener den. En god harmonisk kyre, han har. Meget, meget, meget svær. Hvor tingene lykkes. Jeg vil sige, at han kunne blande sig godt i toppen i seniormesterskabet. Det kunne han, absolut. Tager han den sidste passage. Der får han skiftet lidt sådan, at det ikke helt passer til musikken. Ja, han skulle have været lidt længere henne. En lille smule foran musikken, og så vælger han alligevel der, hvor han plejer at skulle skifte. Det er et spørgsmål om at have ørerne åbne. Øj, nu skal den ikke længere ind. Nej, det var lige ved at gå galt. Ja. Den har det bedst med at piaffe en lille smule fremad, fordi den har så enorm en piaf. Ja.
Men hvad, vi sidder også og brokker os, når de er for beskedne i Piaf, Ja, så det er jo ikke nemt og at gøre det os var den tilfreds. her bestemt ikke. Nej, det må man Men nok det er sige. bare, når den kommer så langt ind under, kan det være svært at holde balancen. Ja. Flot Sikke en passage. passage. Der bliver noget for Se, hør konkurrenterne. musikken. Sætter hovene helt i takt med. Og så kom Piaffen også. Ja, ganske det gjorde godt den. der. Hold da op. Der står den stille Og flot frem på igen. stedet. Helt ens. Den har ikke sat benene forkert mange gange. Nej, det har den ikke. Og de klapper inden han er færdig. Det var et mesterrit. Og hesten er helt rolig. Dejlig. De så her i køreprogrammet med Versace. Daniel Bachmann Andersen og Versace. Og jeg skal lige gøre opmærksom på, at alle ryttere i denne klasse skal møde til præmieoverrækkelse. Og nummer 1, 2 og 3 skal have deres hestepasser med. Jeg har resultatet for Camilla Albrechtsen Mireille. De fik i teknisk værdi 61,68, i kunstnerisk værdi 66%, og de slutter dagens klasse med 63,84%. Og det betyder, at de har samlet